Ja, jeg er jo blevet bedt om nogle kommentarer til anmeldelserne af min bog om Politiken-affæren, som nogen måske kender. Anmeldelser er noget mærkeligt noget. Men man kan vel sige, at hvis en anmeldelse er god, så er den loyal i sit referat af det, som anmelderen, det værk, han tager stilling til. Og han kommer med en konstruktiv kritik på grundlag af indlevelse i stoffet, viden om, hvad det egentlig er for noget, som den anmeldte bog beskæftiger sig med. Og så vil han jo selvfølgelig slutte af med sin vurdering og sin mening om bogen. Det er hans egen personlige opfattelse, og det skal altså selvfølgelig også være plads til en anmeldelse. Det er jo sådan set det, der er meningen med det hele. Bogen drejer sig om den såkaldte Politiken-affæren. Politiken-affæren kalder jeg det, som udviklede sig på Dagbladet Politiken og i Aarhus Stiftstidende i efteråret 2011. Sagen var dengang det, at man tilsyneladende på disse redaktioner, og specielt på Politiken, følte, at nu skulle man lave en opfølgning af det, der var sket op på Utøya i Norge. Det skrækkelige massemord. Det gjaldt om at fremstille nogle højreorienterede mennesker, som var meget farlige her i Danmark. Og der blev sendt noget forskelligt materiale rundt fra det venstreekstreme Redox informationskollektiv. Det var hacket, og det var efterfølgende manipuleret. Det var stjålet, noget af det var stjålet, og man havde så opbygget sådan en hyggelig lille samling af dokumenter, som man mente i det venstreekstreme Redox, pressen ville hoppe på. Det gjorde Politiken også. Aarhus Stiftstidende hoppede på det, men den øvrige presse var ikke så forfærdeligt interesseret i det materiale, man var nok ikke særlig overbevist om, at det holdt vand. Redox er et foretagende, som har en meget mislivelig karakter. Det tror jeg også, man vil erkende. Det er således allerede dengang Politiken begyndte at bruge deres materiale, havde en hovedkraft i Redox, en hackersag på halsen. Og sidenhen har man altså oplevet, at hovedkræfterne i Redox de er blevet sigtet efter terrorparagrafen, blandt andet for planer om attentater på Christiansborg, Justitsministeriet og andre steder. Men man fremstillede altså i Politiken på grundlag af materiale fra denne kilde, der fremstillede man en meget hemmelig organisation, ORG, som tilsyneladende var noget forfærdeligt højere ekstremt noget. Sagen døde i pressen efter 3 dage. Det var kun Aarhus Stiftstidende, der holdt den ved live lidt længere. Og man må sige, at det var med god grund den døde. Der er tale om et eksempel på det, jeg vil kalde massiv mediesvindel. Og det var den svindel, jeg skrev bogen om. Kan man godt sige i vrede over, at nogen i pressen kunne finde på sådan noget. En af hovedhistorierne i løbet af de 3 dage i Politiken, det var en forside som denne her, hvor tilsyneladende lederen af denne hemmelige organisation overfor udleveret en farvet dukke, som man så får foranstaltet brændt som en slags hadmanifestation. Allerede de 3 billeder, Politiken bringer, der kan man se, at det er manipulerede billeder. En efterfølgende fotoanalyse viste i øvrigt også, at de var både beklippet og manipuleret og farvet. De viste ikke det, der var tale. Lad os se på anmeldelserne. Den første anmeldelse, den er fra den 17. februar. Den er skrevet af Arne Herdis i Weekendavisen. Han fortæller, at jeg optræder i forsvarsadvokatens rolle. Jeg ved ikke, om man kan kalde mig forsvarsadvokat for år. Altså det, jeg optræder som, det er snarere anklager i forhold til Politiken. Han citerer Lidegaard, som er chefredaktør for Politiken, for at man har gjort sit yderste for at tjekke og kontrollere det fortrinsvis private materiale, som kom der fra Redox. Men Politikens såkaldte graverchef, man har åbenbart en graverchef, og en ledende repræsentant for ORG, kunne ikke blive enige om, hvor meget materiale ORG-manden måtte se, før han kunne kommentere det. Nu er det tilfældigvis således, at jeg har fået adgang til at gennemlytte en digital optagelse af samtalen. Og det, der er kernen i det hele, det er, at lederen af denne hemmelige organisation forsøger gang på gang at få at vide, hvad det er, han skal forholde sig til. Men Politiken vil ikke vise ham det materiale, som de tænker sig at bruge som råmateriale overfor ham i denne her presseføljeton, som det blev til.
Så der er ingen tvivl om, at han har altså ikke, og det konstaterede Pressenævnet også efterfølgende, Politikken har simpelthen ikke forholdt de mennesker, man altså vil hænge ud, det materiale, som er grundlag for den udhængning. Anmelderen fortæller også, at jeg inddrager et helt vognlags gemte spark, redegørelser og andet fra den danske forenings første år. Det er sådan set nødvendigt for at forstå, hvorfor nogen kunne finde på og synes, at det mest naturlige det var at holde sig helt uden for offentlighedens synsfelt, hvis de ville diskutere indvandringspolitik og indvandringsspørgsmål, samt mange andre ting i øvrigt. Anmelderen siger, at det er underligt, at jeg har det sorgløst netop optrådte rifler ved et årarrangement. Ja, det er meget sorgløst. Det drejede sig om 2 konkurrenceskytter, som på vejen tilbage fra en konkurrenceskydning til Aarhus var inde og besøge et arrangement i år, hvor de opbevarede deres rifler forskriftsmæssigt i deres aflåste bil. Så det kan man jo ikke rigtig have nogen. Det kan man ikke rigtig have ondt af. Men han fortæller også, at jeg er for tolerant over for brodne kar i egne rækker og eksterne personer ved års sommerfester. Ja, det er den slags, der kommer, når pressen fremstiller sådan nogen, som os på den måde, de gør. Så dukker der sådan nogle mennesker op, men det kan da være, at de kan komme på bedre tanker ved at komme i selskab med nogle fornuftige mennesker. Den næste anmeldelse, den er af David Reling i Information 23.2.2012. Han taler om, at jeg kommer med en ufrivillig tilståelse. Altså tilsyneladende så oplever han det, jeg skriver på den måde, at når jeg fortæller, hvorledes den danske forening i de første år måtte smule faktaoplysninger ind i pressen, så mener han, at det vi åbenbart smuglet ind, det var usande oplysninger. Det der er det opsigtsvækkende i sammenhængen, det er, at dengang, altså vi taler om 80'erne og 90'erne, der måtte sande faktaoplysninger måtte faktisk smugles ind i pressen. Det er jo godt nok mærkeligt, at man måtte, som han skriver, infiltrere Ritzau og Danmarks Radio, hvor villige hjælpere tilbød ikke som han skriver fritspil med den danske forening, komme til ord med materiale, som faktisk kunne dokumenteres. Reling, han siger også, at der er en nær forbindelse mellem Hasselberg, den danske forening og Org. Det ved jeg ikke noget om, fordi vi har faktisk først sidste efterår hørt noget om denne Org. Vi vidste godt, at der var folk, som havde andre organisatoriske tilknytninger, men vi blander os ikke i hvordan folk er organiseret. Så er der en anmeldelse af Henrik Gade Jensen i Jyllandsposten af 24. februar 12. Den er interessant, og den er indlevet. Gade Jensen har jo selv været udsat for en pressesvindel i sin tid. Han blev hængt ud som nazist og mistede af den grund sit arbejde. Så han forstår det, men han taler også om, at det der er case study journalistik, der går galt. Nej, det er ikke journalistik, der går galt. Hvis man kører med bind for øjnene ud i trafikken, og af den grund kommer til at køre en gammel dame ihjel, er det så bare noget, der er gået galt? Eller er det noget, man burde vide ville ske? Politikken har for mig at se ikke bare gjort sig skyldig i lidt uheldig journalistik. De har forsætligt forfalsket virkeligheden. Gade Jensen, han skriver jo en udmærket anmeldelse, rosende anmeldelse, men han siger, at begge foreninger, altså også Org, det er nogle latterlige foretagender med oppiskede selvfølelse og tro på at kæmpe en personlig herkuleskamp. Det er ikke indtryk af tilfældet i Org, men det er ligesom om, her skal også Gade Jensen forsøge at se det på den måde, at alle er lige stemme. Så er der en anmeldelse i Politikken, den vil jeg næsten vise frem, den ser sådan her ud. Og der får jeg 1 stjerne af Lasse Jensen den 24. februar også. Fordi han siger, at min opremsning af observerede og selvoplevede urimeligheder taber troværdighed, fordi jeg er så vred. Ja, selvfølgelig er jeg vred. Det jeg oplever er noget, som man i juraen vil opfatte som noget uhyre kedeligt noget. Det er forfalskninger. Falsk og forfalskning. Det er noget stygt i juraen. Så jeg har lov til at være vred, men det må jeg altså ikke være her. Og han siger, at min vrede bliver til tunnelsyn, men han fortæller ikke, hvor i tunnelsynet består. Jeg vil snarere sige, at Politikken lider af tunnelsyn, som jeg gjorde opmærksom på i et svar på anmeldelsen, som selvfølgelig ikke blev optaget i Politikken. Man får ikke uden videre sådan noget optaget i Politikken. Så er det således, at selvom man sidder her og skriver, at ganske rigtigt, at Pressenævnet kritiserer Politikken for at have brugt billeder
uden tilladelse, så er man altså ikke blevet meget klogere, for i anmeldelsen bruger man netop et af de billeder, som Pressenævnet fortæller, man ikke må bruge uden tilladelse. På politikken bliver man ikke klogere, man ved, hvad man gør. Og så er der endelig en anmeldelse fra Kristeligt Dagblad den 14.3. 2012. Den er sådan set også noget meget udmærket, men han skriver her, jeg ved ikke, hvor man har sådan noget fra. Med enkelte undtagelser har den danske forening ikke svaret igen med voldelige midler over for de voldelige overgreb, vi har været udsat for. Der er ikke tale om, at der er enkelte undtagelser. Der er en undtagelse, hvor et møde blev overfaldet af en decideret voldskommando i Hillerød, og mødedeltagerne de slog fra sig, og politimesteren forsikrede mig om, at det var lovligt nødværge og derfor aldeles straffrit. Politiet anholdt de 13 overfaldspersoner, som man altså værvede sig imod. De blev senere dømt i byretten, og flere af dem var i forvejen kendte voldskriminelle. Han fortæller også, at man har tiltrukket radikaliserede elementer, og det går jeg let hen over. Jamen altså, man tiltrækker radikaliserede elementer, når man i pressen bliver udstillet som værende en radikal organisation. Han fortæller, at det er en ubeskeden flothed, at jeg kalder Politikens kampagne Dagbladets demokrati, et dagblads angreb på demokratiet, og kan ikke forstå, at vi identificerer os selv med demokratiet. Anmelderen, som hedder Jes Fabricius Møller, forstår åbenbart ikke, at retten til at danne en forening og virke foreningsmæssigt, og at have lov til at være i fred, uden nødvendigvis at være en åben forening, det er et grundlæggende led i demokratiet. Uden mulighed for at lave foreninger, åbne eller lukkede, kan demokratiet simpelthen ikke fungere. Han skriver også, at det forbliver dunkelt for læseren, hvad egentlig forbindelsen er mellem Danske Forening og denne org, den hemmelige organisation. Ja, det kan jeg jo ikke vide. Vi har jo ikke haft nogen forbindelse til noget, vi vidste var en hemmelig organisation. Så hvorfra skulle jeg redegøre for det? Han siger også, at det forbliver uklart, at den danske forenings virksomhed er udøvet i forståelse med eller på trods af PET. Altså, man skal jo ikke udøve foreningsvirksomhed i forståelse med PET eller på trods af PET. Sagen er, at PET har, det kan man se i PET-kommissionens betænkning, der har PET jo sagt, at selvom vi er blevet fremstillet i retten som højere ekstreme og ekstremistiske, racistiske osv., så passer det ikke. Den danske forening, det er det, man taler om, det er en helt sædvanlig demokratisk organisation. Han skælder også ud over, at jeg er meget følelsesladet. Ja, jeg er følelsesladet, når jeg oplever sådan noget som det her. Og han fremhæver så netop, at jeg fortæller meget om den danske forenings informationsguerillakrig. Det var det, en tidligere anmelder ikke brød sig om. Men det mener Kristeligt Dagblad altså her den 14.3.1912 er godt nok. Hvis man skal drage en konklusion, så kan man sige, at vi her altså står over for Dagbladet Politikken, som har et læsersegment, som de åbenbart lever godt af. Det er læsere, som gerne vil føle sig lidt bedre end os andre, og lidt med højere stående intellektuelt og moralsk, men som jeg altså ikke vil konfronteres med noget, som volder ubehag for deres sjæleliv. Og så har man Aarhus Stiftstidende, som følger med som halehæng, og som i øvrigt fortsatte længe efter, at det var afsløret, at der var tale om forfalskning. Det var ovenikøbet lagt ud på internettet. Man kunne læse om, hvordan mediesvindlen her var foregået. Man må, siger jeg nu, som journalist vende sig til, at man kan altså godt være kritisk over for den indvandringspolitik, der er blevet ført, og som har ført til dagens situation, uden at man af den grund nødvendigvis er ekstremist. Det må et land af journalister vende sig til. Man må også nok indse, at den nuværende medieansvarslov ikke er tilstrækkelig i det samfund, vi lever i. Nu har vi lige oplevet, at redaktøren for News of the World i England er blevet sat fast, fængslet på grund af bladets metoder. Man anvendte hackning til at komme ind og få fat i noget materiale, som man mente, man kunne bruge i nyhedsformidlingen. Politikken har, så vidt vi ved, ikke selv hacket. Men Politikken fortæller selv, hvordan de, når de manglede noget materiale, så gik de til Redox, og så fik de det materiale, man bad om.
Og Politiken ved altså også, at redox-materialet var hacket. Det kunne man ikke undgå at vide. Så man kan også se det på den måde, at Politiken bestiller altså den slags ting. Man må så spørge sig selv, hvad er forskellen på England og Danmark? Det er i min optik sådan, at hvis man skriver en lodret løgnehistorie i pressen, så skal man kunne blive forpligtet til at skrive efterfølgende, at det er løgn, man har bragt. Hvis man bringer en forside som den her i Politiken, som decideret bygger på forfalsket materiale, løgnehistorie, så må man, pressenævnet, bør man kunne dømmes til at bringe en ny forside, hvor der forstår, at det var forfalsket, det var løgn, og hvordan forfalskningen er hedført. Demokratiet kan ikke fungere, uden at pressen er loyal over for sin opgave. Og derfor må journalisterne i dette land forstå, at man bliver nødt til at rette op på disse forhold, på den ene eller på den anden måde. Det er sørgeligt, at løgnen er blevet til en kultur visse steder. Det er blevet sådan nærmest en kunstart. Det er ikke således, at Politikken på noget tidspunkt har gjort afbigt for det, man har lavet her. Selvom man jo må være klar over, at det har store menneskelige konsekvenser for dem, det er gået ud over. Man kører bare videre. Løgnen er blevet en kunstart, en kultur, man klapper af hinanden. Og det kan vi simpelthen ikke have. Det er sådan set, hvad jeg kan sige i anledning af de anmeldelser, der har været. Tak for i dag.